Handyfestival. Der kommer mange gode navne i år. 12-19:30 i Roskilde Kongresscenter og Idrætscenter. Der kommer Louise Dubelmop. Ja. Og Mick Pick Partyband kommer også. Mick Pick kommer også. Så det bliver rigtig godt. Og Lune Carlsen. Og der hænger også en sæd, hvis I skal på Maglemosen den 7. marts. Og det er næste tirsdag. Yes.